Det er altid dejligt at være dansk i Norge. Nogle gange er det bedre at være dansk i Norge, end at være dansk i Danmark, men mange tak for invitationen. Jeg skal sige noget om sundhedsområdets finansiering. Og det er jo i virkeligheden lidt trist kun at sige noget om finansiering, særligt når vi lige har hørt statssekretæren sige noget om de generelle sundhedsmæssige udfordringer, sundhedspolitiske udfordringer. For vi har jo de samme udfordringer i Danmark, som I har i Norge. Og i virkeligheden er der mange ting omkring økonomi, som er tæt vævet sammen med en lang række andre sundhedsmæssige udfordringer. Så derfor er det svært alene at forholde sig til økonomi. Men det vil jeg nu prøve, og så vil jeg prøve at snige andre bemærkninger ind undervejs. Hvis I ikke kan forstå, hvad jeg siger, så gør I sådan her. Så taler jeg endnu hurtigere. Men som regel synes jeg, at nordmænd er gode til at fortælle eller til at forstå dansk. Der er mange af jer, der holder sommerferie i Danmark. Vi har også enkelte andre nordmænd for tiden i Danmark, som bedriver med anden økonomisk virksomhed. Jeg ved ikke, om I har hørt om vores seneste finansielle skandale i Danmark, som jo alene bliver udført af nordmænd, skal jeg lige huske. Og de er godt nok blevet danske statsborgere, men det må være en fejl. Hvis jeg indledningsvis skal sige lidt om, hvad er det for nogle tiltag, initiativer, reformer, som findes i Danmark pt., inden jeg går i gang med selve økonomien, så sker der nemlig en masse samtidige ting i Danmark lige nu, som gør, at udviklingen på sundhedsområdet i Danmark går meget, meget hurtigt, og det er i netop disse år, det bliver klarlagt, hvordan fremtidens sundhedsvæsen ser ud i Danmark. Og det kan man jo altid sige, at det er nu, fremtiden bliver grundlagt. Men lige nu sker der så mange nye ting i planlægningen i Danmark, som gør, at det er mere rigtigt at tale om et vadested eller et nybrud i dansk sundhedspolitik, end det har været i rigtig mange år. Vi har for det første fået en kommunalreform, den kommer jeg lidt tilbage til senere, som meget langt hen ad vejen egentlig er en sundhedsreform. Vi har fået lige for en måned siden et ekspertudvalg, der har udtalt sig om fremtidens sygehusstruktur i Danmark med investeringer i 25 milliarder kroners klassen, og i virkeligheden reelt meget mere, måske 40-50 milliarder danske kroner, men et ekspertudvalg, som rådgiver regeringen om, hvordan skal fremtidens sygehusstruktur være, hvilke sygehuse må bygges ud, hvilke foreslås nedlagt, og hvilke foreslås kun have for eksempel elektive funktioner. Og det vil betyde, hvis regeringen tilslutter sig ekspertudvalgets rapport, og jeg skal sige i parentes bemærket, at der har også været en nordmand med til at lave den rapport, ligesom der har været en svensker med til at lave den, og det har gjort, at det har været ganske spændende arbejde. Jeg har været med i arbejdet som observatør, og det har været meget spændende arbejde, som nu har betydet, at ekspertudvalget faktisk foreslår 21 akuthospitaler i Danmark, hvilket er en halvering af det antal akuthospitaler, som findes i dag. Og det vil jo betyde, som alle vil kunne forstå i denne sal, ganske dramatiske omlægninger af det danske sundhedsvæsen. Nu er der en 2-måneders periode, hvor regeringen skal forhandle med regionerne, for så at se, hvor meget af planen, der faktisk bliver udmøntet. Men i og med, at der jo er 35 milliarder kroner til uddeling, så er der en vis styrke i forhandlingspositionen, fordi hvis man ikke lever op til de krav, som bliver stillet, så får man ikke tildelt midler i forhold til denne pulje. Så min forventning vil være, at meget langt hen ad vejen vil det være ekspertudvalgets anbefalinger, som bliver lagt til grund for fremtidens danske sygehusstruktur. Og så har vi haft et andet udvalg, som handler om almen praksis, fremtid, fastlægersystemet i Danmark, ud fra devisen, at når vi nu har et ekspertudvalg, som anbefaler færre, mere centraliserede, mere specialiserede sygehuse, så bliver vi på den anden side også nødt til at have et decentralt sundhedstilbud, som så kan løse den decentrale sundhedsopgave bedre end tidligere, og jo i en verden, hvor vi ikke har et sygehus tæt på. Og her skal man forstå, at selv i Danmark, som er et ganske lille land, der diskuterer vi afstande rigtig, rigtig meget. Og hvis I deltog i den danske debat om afstande, så vil I tænke, hvad foregår der her? Fordi afstandene jo i en norsk sammenhæng er helt anderledes end i dansk sammenhæng. Men I kan tage fuldstændig de samme diskussioner, som foregår i Norge, og de foregår også i Danmark, uanset at afstandene måske er en faktor tredjedel i Danmark i forhold til i Norge,
fuldstændig de samme diskussioner. Så derfor har det været meget vigtigt at på, hvad skal det fremtidens decentrale sundhedstilbud være. Så det er en del af det materiale, som ligger lige nu til diskussion. Derudover kommer der en forebyggelseskommission med et produkt i februar, hvorefter regeringen har lovet at lave en forebyggelseshandlingsplan, som så går ud på at designe fremtidens forebyggende indsats. Og endelig af de her store initiativer, der står Sundhedsstyrelsen, min organisation, for specialeplanlægningen i Danmark. Det vil sige, det er os, der bestemmer, hvor den højt specialiserede behandling må være inden for de forskellige specialer. Kardiologi, anæstesiologi, psykiatri. Tag dem alle. I Danmark er der 37 forskellige specialer. De er alle sammen blevet gået igennem. Og for de 5%, som er den højt specialiserede del af indsatsen, der er det Sundhedsstyrelsen, der bestemmer, på hvilke sygehuse og på hvilke afdelinger det må foregå. Så det betyder, og det kommer vi med nogle afgørelser om næste sommer. Så det vil sige, at vi har et udvalg, som har set på hele sygehusstrukturen, hvor må der bygges nye sygehuse. Vi har den indholdsmæssige analyse af, hvor må den højt specialiserede behandling foregå. Vi har almenlægesystemets fremtid debatteret i en rapport, og vi har også hele forebyggelsessiden inde i en rapport. Så på alle måder ligger der nu et grundlag for at tage de store skridt fremad for det danske sundhedsvæsen. Og det er det, der kommer til at foregå lige netop i de her år. Så derfor er det fantastisk spændende at være en del af Sundhedsdanmark lige nu, fordi det er på baggrund af alle de her rapporter, alle de her analyser, alle de her anbefalinger, så er det nu beslutningerne bliver truffet, som virkelig afgør, bevæger Sundhedsdanmark sig den vej, eller bevæger Sundhedsdanmark sig den vej. Så det var sådan nogle indledende bemærkninger. Jeg er stensikker på, at der kommer markante reformer i Danmark. Og jeg er stensikker på, at hvis man ser på det danske sundhedsvæsen om 5 år, så er det meget anderledes end det sundhedsvæsen, vi har i dag. Og så skal jeg i øvrigt gå over til at tale noget mere om økonomi, og hvordan økonomien bag det danske sundhedssystem er skruet sammen. Og vi har planlagt det sådan, at hvis der er nogen, der har spørgsmål undervejs, er I velkommen, hvis I ikke forstår noget, og ellers så er der også mulighed for til sidst at stille nogle spørgsmål. Det er sådan lidt om sundhedsområdet, finansieringsmodellen, regionernes økonomi og kommunernes økonomi. Vi har en opdeling i Danmark, ligesom I har her, i regioner og kommuner, og så spiller staten altså også en væsentlig rolle i Danmark. Udgifterne er således her cirka 1 milliard fordelt, som I kan se her, på sygehusudgifter, sygesikring, medicin osv. og private udgifter. Der er stadigvæk også i Danmark en betydelig privat andel, selvom man ikke altid skulle tro det i debatten. Sundhedsområdet har faktisk fået tilført i Danmark midler løbende hen over de seneste år, og her er der bare vist et eksempel på, hvor mange milliarder, der er blevet tilført det danske sundhedsvæsen i perioden 2001 til 2008. Det er altså ikke sådan, at det danske sundhedsvæsen har været udsultet, er blevet skåret ned, selvom man indimellem i debatten i Danmark godt kunne få det indtryk. Hvis man ser internationalt på det, og ser på de samlede sundhedsudgifter, og så har jeg lige taget jer med, sådan at jeg kunne sige, at i Norge er de samlede sundhedsudgifter jo væsentligt højere end i Danmark. Og Danmark ligger nogenlunde på et niveau sammen med Sverige på omkring de 15 mest udviklede EU-lande, og på et OECD, det ligger lige omkring OECD-gennemsnittet, hvor Norge jo ligger noget højere. Hvis jeg nu havde taget en graf med, som viste andelen i forhold til BNP, så ville det vise, at den norske andel af BNP lå under den danske. Men det er jo, fordi I er stadigvæk, på trods af at olieprisen rasler ned, så er I jo stadigvæk så rasende rige, at når man opgør det relativt, så står jeres sundhedsudgifter for en mindre del, end den gør i Danmark. Men altså grundlæggende, den samlede sundhedsudgifter per indbygger er noget højere i Norge end både i Danmark og i Sverige. Jeg skal sige lidt om kommunalreformen i Danmark, fordi den er så afgørende for hele finansieringen og for hele opgaveløsningen i den danske sundhedssektor. I gamle dage i Danmark, det vil sige